Hej, jeg hedder Mark Long Andreasen, og jeg sidder i et autentisk køkken i Patagonien, Argentina, hvor vi hen over de seneste dage har været på kronhjortejagt i brunsten, som er på kører på fulde drøn. Området vi er i, det er lokaliseret lidt syd for Bariloche, og Bariloche det ligger en halv times kørsel fra grænsen til Chile. Og Patagonien det strækker sig både ind i Chile og i Argentina, hvor at jagten den finder sted i de her Andesbjergene, som var det område, hvor vi er i, der er bjergene op til 2.000 meters højde. Vi har haft nogle enormt store oplevelser af forskellige slags. Vi har været tæt på hjorte, vi har spottet hjorte på længere afstand, men ikke desto mindre så hele det her sceneri, der er, når man er i hjortene, ud over det sædvanlige. Det er enestående natur, det er bjerge med græsletter på, med lidt bush. Der er nogle områder med lidt skov, større og mindre skov. Der er nogle dale med store græsenge og lidt vådområder. Terrænet tillader i den grad spot and stalk, hvor man forsøger at lokalisere hjorten dels ud på brøl og ved at bruge sin håndkikker flittigt. Man kan spotte den ud på store afstande, og hvis man har spottingsskåb eller gode kameraer, så kan man også komme ind og se, om det er et trofæ, der er værd at gå efter. Det er kuperet terræn, hvor vi også har gjort brug af hesteryg, hvor vi har reddet igennem dalene og lidt over nogle bjergtoppe. Og nogle gange er det jo fremkommeligt terræn med bush og med skove, men så har man en mand med til at gå og hugge vejen igennem et krattet. Udover en god fysisk form, så er det også en god idé at have trænet skudafstanden udover almindelige danske skudafstanden, så der kan forekomme længere skud. Vær velforberedt, inden man tager til Patagonien.